Og med dette ønske, så vil jeg gerne sige tak til dig. Tak fordi du kom. Selv tak. Morten? Tak for det. I går havde vi jo valg til regionerne og til byrådene rundt omkring i Danmark. Mange steder var det utroligt spændende, hvem der skulle overtage borgmestersædet. Ikke mindst her i Hjørring Kommune, hvor man efter en periode sagde farvel og tak til den daværende borgmester, Finn Olesen, socialdemokrat. Hvem skulle så overtage? Skulle det være en fortsættelse af rød stue, eller skulle det være over i den blå stue? Det var spændende, også her. Intet var givet på forhånd. Men i Hirtshals og Bindsel Avis regnede man åbenbart med, at det var givet på forhånd. At man faktisk havde et systemskifte fra rød til blå. Det kan man i hvert fald rent layoutmæssigt se ud fra den måde, at de har grebet layoutet an i denne her uges Hirtshals og Bindslev Avis. Vi har jo i avisens flotte logo Hirtshals Fyr. Vi har forskellige lokaliteter og selvfølgelig de tre måger, som flyver. Men så har vi i de sidste lange tider haft en rød spalte ned under, som ligesom indikerede, her var det tale om et rødt sted, altså socialdemokratisk styret. Men Ole Vestergaard har åbenbart håbet, som den venstre viking, han afslører sig fra at være i nummer 44. Jamen, han har nu håbet på et systemskift, og også regnet så meget med det, at han allerede i det nuværende blad, altså dagens blad i dag, har fjernet den her røde stribe. Men jeg synes, det er meget, meget påfaldende, hvordan at også den blå farve i logoet træder netop kraftigere frem fra nu af. Det bliver spændende at se, hvad han så gør, når han så har opdaget, at han jo faktisk tog fejl. Men lad os kigge engang på artiklerne i denne uges udgave af Hirtshals og Bindslev Avis, nemlig onsdag den 18. november 2009, nummer 47, 84. 20. årgang. På forsiden har vi en dejlig artikel, Hirtshals Havn inde i en god udvikling. Og til at analysere den har vi inviteret kunsthistoriker fra RUC, Holger Lemvig, til at komme med et spændende jagttagelser, som du har gjort dig på turen hertil. Ja. Og velkommen til. Ja, tak. Ja, tak. Tak fordi jeg må komme. Og du er ikke faktisk ikke alene, men det vender vi tilbage til lidt senere. Ja. Jeg er ikke alene i dag, nej. Nej. Jeg har en med. Du har en med. Ja. En gæst med, som vi vil stifte bekendtskab med om lidt. For der er jo faktisk et eller andet meget, meget spændende, en antast til noget spændende i artiklen her. Jo, det kan man sige. Det er jo en kunsthistorisk interessant artikel her, fordi man kan sige, man har igennem næsten århundreder, kan man sige, her på dette sted i Danmark, det yderpunkt drevet havnevirksomhed. Yeah. Skibe ind i og ind til land og ud. Ja. Og man kan sige, igennem de sidste årtier har det været fisk, og er der fisk? Og det er man ligesom blevet træt af fra Hirtshals Havns bestyrelse. Mm. Og de har holdt et møde for nylig. Et møde, hvor de har fortalt om de nye muligheder i havnen. Ja, men det er vel et møde, de har hver eneste år faktisk, men det ligger lidt i glemslen. Det er et møde, som ligger lidt i glemslen, ja. Men man kan sige, Ole Vestergaard, redaktøren på avisen her, tager jo godt igen og gør jo sit til at udbrede informationerne om netop dette møde. Ja. En helt helsides, artikel her går han igennem. Ja, for der er jo ikke mange billeder, det er jo faktisk tekst meget det af det. Det er jo en teksttung artikel her. En teksttung artikel, ja. Hirtshals Havn inde i en god udvikling. Ja. Godt. Knud Størup, den tidligere borgmester i kommunen, i Hirtshals gamle kommune, siger, at det er jo altid, men vi må ikke sidde på halen. På halen. Og hvad skal man så ellers sidde på? Men selvfølgelig, man skal jo ikke sidde. Det var måske det. Man skal være aktiv i vigør hele tiden. Det tror jeg bestemt, man skal være. Og noget af det, man skal være aktiv med, det er, at man skal tegne et nyt billede af Hirtshals Havn. Ja. Og der har jeg fået lov til at få en gæst med i studiet. Ja, og det er hvem? Jamen, jeg har inviteret den franske kunstner, François Boudin. Og han er en sublim skildrer ud i havnemaleriets kunst. Ja. Og han vil være den første til at tegne det her nye billede af Hirtshals Havn. Det er jo deres fremtidsvision, ja. Vi har også lidt tilbageskuen, som sagt. Vi har jo blandt andet noget tilbageskuen, som rækker fremad. Ikke mindst transportcenter. Ja, altså transportcenter, som jo egentlig ikke har noget med havnen at gøre, bliver omtalt her i artiklen. Ja, ja. Og Jens Kirketab Jensen, havnedirektøren, han fortæller nemlig, at det skal så absolut
nævnes, at transportcentrets ibrugtagningen af transportcentret har været en saltvandsindsprøjtning. Mm. Og man kan sige, det er jo klart, fordi ovenpå, at han et andet sted konstaterer, at superspeedfærgerne havde været en succes, og at Fjord Line havde haft fremgang siden flytningen til Hirtshals, så er der jo faktisk brug for et andet billede af Hirtshals Havn. Og det, ja, det er det, som François Boudin her gerne vil give et bud på. Ja. Allerede noget. Hold da op. Ja, det er da. Ja. Tre bjørn. Ja, fine farver. Ja. Men i det hele taget, så synes jeg, at Hirtshals Havn jo bærer tegn på at være bygget ved knopskud og lap på lap, kan man sige. Ja. Det er jo faktisk også noget af det, han kommer ind på her. Nej, det er det gode. Nej. Ja, altså, vi er ved at ændre vaner, fortalte Kirketab Jensen. Blandt andet er der fokus på ambulancetjenesten i godsøjlen. Ja, igen. Ambulancetjenesten er nemlig den evindelige lappe. Ja. Og man kan sige, det er jo noget kedeligt noget, og man kan sige, når man nu laver et nyt billede, så kan man jo lade være med at have de lapper med, og man kan bare lave det som... Altså starte helt bundfrisk. Ja. Ja. Men det er vel også det, de gør noget ved, og som vi faktisk kan se her, François allerede er i gang med, der er jo ikke ret mange lapper. Og se den blå farve derovre. Og Trébjerg. Ja, fint, flot. Trébjerg, François. Og han tegner jo med brede penselstrøg helt tilbage fra starten, dengang at kommunen overtog, og så giver lidt feedback med lidt tal og lidt information, som jo egentlig godt kan være virkelig tør, men altså lykkes det for ham at hive de her tal op, så det faktisk bliver liv, så er der jo faktisk brug for et andet billede af Hirtshals Havn. Og det er det, som François Boudin her gerne vil give et bud på. Ja. Allerede noget. Hold da op. Ja, det er da. Tre bjørn. Ja, fine farver. Ja. Ja. Hold da op. Det var... Voilà. Det er utroligt. Ja, det. Flot. Vores artikel afsluttes med en invitation blandt andet til jer derude om at komme og gøre havnens dag til noget specielt næste år. Der var kun 30, der var med til det her meget, meget spændende arrangement, hvor vi både kigger tilbage og fremad og er del af en levende virkelighed. Havnens dag, står der, er ikke en død sild. Tværtimod, den vil fortsætte. Alle skal have mulighed for at være med. Det må jeg altså også sige ja. Hvis vi går videre, så har du, Cecilie, du har et afsluttende interview med Inger Wilhelmsen. Tak, det var lige præcis, hvad jeg ville sige til dig.